temperatur. Ja, der er en god temperatur herinde. Ja, det er en dejlig temperatur. Og jeg synes også, goddag, herre. Goddag, goddag. Og velkommen til. Ja, tak. Hvad hedder du? Mie. Mie? Ja. Nå, det er en god velkommen. Med dagen. Ja, tak for det. Så må vi jo se, om vi har dækket det godt nok op til jer. Men det har I jo nok. Det har vi. Se, kom du med herind. Hvad er det, Falle? Hvad? Tillykke med fødselsdagen. Ja, tak for det. Ja, tak for det. Det er ja, ja. Det er jo en stor dag. Hvor er det? Hvor er det? Hvor er det? Hvad? Ja. Ja. De har været ved at lede efter klaverstolen til Jakob. Hvad siger du? De har været ved at lede efter klaverstolen til Jakob. Den er blevet ved. Ja, tak for det. Hvem er du? Mette. Mette? Ja. Nå, er du det? Er du Mette? Ja. Ja. Du er jo... Du underviser i... Ja, så kan du få til at svare, fordi du kan komme ind. Ja, gør jeg. Så har du så en mand... Nej, han er på arbejde. Nå, han er på arbejde. Ja. Det er lige en glat. Det er spødt en glat, du sætter. Det gør vi. Jeg låner lige det. Ja, hvor?
Kom han. Ja. Ja, det er også en kæmpe. Ja, det er en godt mand. Vi har det.